Velkommen til 2023, søndag den, jeg tror det er den 8. januar. Velkommen her hos mig, Ellen, på min strikkekanal, The Dream Knitter. Ja, jeg plejer at kalde det The Dream Knitter's Journal, fordi at det ligesom skulle handle om, ja, som en slags dagbog eller journal over, hvad det er, jeg laver. Men jeg kan høre rundt omkring, at når at der er nogen, der er ligesom... det er svært også både at sige The Dream Knitter's Journal, og det er også svært at huske, hvad det nu egentlig er. Altså, det er jo mest for mig, det betyder noget at hedde det. Så nu har jeg kaldt kanalen her for The Dream Knitter, ligesom min profil på Instagram hedder. Så velkommen til. Og så beklager jeg på forhånd, at min stol den knager helt vildt. Den må jeg skulle trænge til at smøre sig eller spænde sig efter eller sådan noget. Nå. Ja. Sidst jeg sad her, det var jo lige i slutningen af, eller sidst jeg optog her til kanalen, det var jo lige i slutningen af november, hvor jeg lavede de her skumringsafsnit, som var ligesom for at, ja, altså for at lave noget novemberhygge i en lang måned frem til at december starter, hvor der er meget mere aktivitet, og der har været vildt mange vlogmas, og jeg har set nogle stykker undervejs, og nogle ser jeg nu. Det er sådan lidt, det er stadigvæk hyggeligt at lige at binge-watch en vlogmas, sådan se nogle afsnit af gangen her i december, eller her i januarmørket. Så, men altså, siden slutningen af november, så er vi jo kommet forbi vintersolhverv der ved den 21. december, og nu begynder dagene forhåbentlig at blive lidt længere. Det kan godt ske, at det ikke føles sådan, fordi der er gråvejr ude. Og her i dag, der er der også gråt. Det er lidt svært at finde tidspunkter at optage, hvor der er dagslys, godt dagslys. Det skal i hvert fald være i weekenden for mit vedkommende, fordi der er mørk, når jeg kører på arbejde, og nærmest også mørk, når jeg kører hjem. Ah, det passer ikke helt. Fredag kom jeg ud og gå en lang tur i dagslys, men der var jeg måske også hjemme lidt før. Så, nå. Nok snik snak. Vi skal snakke om strik. Ja, jeg sidder selvfølgelig lige med noget strik i hånden, så jeg kan strikke på. Men altså, hvis jeg lige skal, altså måske skulle jeg faktisk først lige præsentere mig selv. Altså som sagt, så hedder jeg Ellen Katrine Bisgaard. Jeg er 55 år. Jeg bor i Randers med min familie, mand og to teenagepiger og to katte, som hedder Charlie og Benny. Og de er ikke så gode venner, men derfor kan de jo godt hedde Charlie og Benny. Og så vi bor i et hus i udkanten af Randers. Så arbejder jeg som, jeg er uddannet bygningskonstruktør og arbejder med bygherrerådgivning. Det vil sige, i mit tilfælde, så er det at være en slags sekretær for nogle boligforeninger, som skal have renoveret deres bygninger, eller bygget om, eller ja, bygget nyt. Og byggeri er jo forhåbentlig sjældent det samme sted ad gangen, så det er, jeg kommer mange forskellige steder, har gjort det i mange år, altså rundt omkring i Danmark med mit arbejde. Lige nu, der sidder jeg, mit skrivebord er mest i Viborg, og så kører jeg ofte til Kolding, fordi der har jeg et projekt med, som jeg arbejder med. Så det er sådan min dagligdag er. I min fritid, der forsøger jeg at komme ud og gå tur. Og så er jeg begyndt at gå til yoga, simpelthen både for at få lidt ro på nervesystemet, og for at få lavet nogle strækøvelser og sådan noget. Så det er det motion, jeg dyrker i min fritid, hvis man kan sige det sådan, ud over at røre strikkepindene. Ja. Ja. Men altså, I kan finde mig på Instagram som The Dream Knitter, og så er jeg også på Ravelry, hvor jeg hedder Ellen Katrine. Jeg skal nok linke til min Ravelry-side her nedenunder.
Og så laver jeg jo også strikkepodcast sammen med Jeanette Fruergaard, som har Instagram-profilen The Woolly Gardener. Og vi har jo siden februar 2020 lavet en strikkepause som strikkepodcast sammen. Så ja, så jeg sidder her lidt en gang imellem, både som mig selv og også som en strikkepause sammen med Jeanette, når vi mødes og hygger omkring vores garn og vores fælles interesse. Men I skal i hvert fald være meget velkommen her, og ja, og både jer, der har set med i lang tid, det er jo over et år siden nu, jeg gik i gang selv her med The Dream Letter, og også jer, der er kommet til her for nylig, fordi at jeg kan jo se, at der kommer nogle nye følgere eller seere med en gang imellem, og det, jeg håber, at I får lyst til at blive her og kigge med igen en anden gang. Så tak for det. Ja. Nå, men til hvad jeg har på i dag. Det er to gamle kendinge. Det her sjal strikkede jeg tilbage i 2017. Skal vi se her. Det er lavet, den grå er et strømpegarn, og det andet er noget håndfarvet uldgarn, samme tykkelse. Noget jeg farvede selv dengang i 2017 i mikrobølgeovnen med noget farve fra, altså noget almindelig frugtfarve, der ikke går, altså puttet eddike i vandet i en bøtte i mikrobølgeovnen. Og så bare farvet med det, med sådan lidt forskellige bøtter, sådan at det blev sådan lidt faded, noget var lyst og noget var mørkt. Og det er helt tilbage derfra, hvor jeg startede med at se podcast og fulgte med på YouTube, hvor at man kunne se, at der var folk, der købte håndfarvet garn og sådan noget. Og så kunne jeg jo se, at der var nogen, der også lavede anvisninger til, hvordan man kunne gøre det. Og så skulle jeg jo også prøve. Men altså salet her hedder Simple. Nu skal vi se. Simple Variations. Be Simple Variations. Det er en gratis opskrift på Ravelry af en designer, der hedder Caroline Glautz Todrank. Caroline Glautz Todrank. Be Simple Variations. På Ravelry er det lavet i ensfarvet. Men jeg har jo simpelthen bare strikket. Nu skal vi se her. Sådan at for hver gang jeg har lavet. Nu skal vi se. Altså man startede. Jeg tror man startede i en smal ende. Og så byggede man på. Men jeg kan, det er jo så længe siden, så jeg kan ikke huske det ordentligt. Men altså jeg har simpelthen kørt skiftevis. At hver gang jeg så havde lukket. Det er nok her. Ja, I må bære over med mig. Man tager jo ud mere og mere, og så starter i spidsen, og så tager mere og mere ud, og så tager ud og ind i hver side. Så det er jo noget med, der er en 3-4 ret riller, ja, jeg tror det er 8 pinde med den ene farve og 8 pinde med den anden farve, men jeg har jo simpelthen skiftet farve det samme sted hver gang, og det har en super god størrelse, synes jeg. Sådan. Både til at gå med indendørs her. Nu her, hvor det er køligt, og det er det jo over det hele, synes jeg. Og så er der dutter i alle ender, sådan det ligesom hænger ned. Og det er også fint at have på uden på jakken. Så, men jeg bruger jo rigtig meget mine sjaler som nogle tørklæder, som jeg tager på fra morgenen af og går med hele dagen. Altså det både som pynt på mit tøj, til at give lidt variation og til at dele, altså give nogle lidt lange linjer på kroppen, sådan at man måske ikke ser helt så bred ud. Og samtidig også til at give lidt farve til ansigtet og sådan noget. Så det er sådan, jeg går, det er sådan, jeg bruger både det her tørklæde og rigtig mange af de andre.
Trøjen, jeg har indenunder, det er også en gammel kending. Altså, nu er det jo søndag, og jeg har ikke noget nyt at vise frem, som jeg kunne tage på, lige som jeg synes, der var passende til i dag. Det var en testbrik, jeg lavede tilbage i 2019 for A Little Yellow Knit House, som jo boede dengang i Esbjerg. Hun har ikke udgivet opskriften, men den hedder Cobblestone, og det svarer til, altså det er jo faktisk fordi, at det er sådan en gang dobbelt perlerib, der er, eller perlestrik, ikke perlerib, men perlestrik. En bred raglandbluse, som jeg har været rigtig, rigtig glad for. Den hænger på mig super tit, også i dag. Så det er mit polywear. Ja. Og det var der jo ikke noget nyt i, fordi at jeg er ret sikker på, at nogle af jer har set før og indtil flere gange før. Så. Men hvad er der så på pindene? Ja. Og hvad har der været på pindene det sidste år? Altså, allerførst så... Jeg har ikke tænkt mig at gå mine projekter for 2022 igennem sådan slavisk. Fordi det har jeg jo, dem har jeg jo talt om på podcasten. Men her er den bunke strik, som blev færdig sidste år. Og jeg er ikke den verdens hurtigste strikker. Men der er der alligevel blevet... Der er blevet en langærmet tunika, en anden blue, 1, 2, 3 langærmet færdig, og 2 kortærmet, og 2 sjaler, og så sådan en halsklud her. Og det er Sofies skarf, og der havde jeg også lavet 2, der var noget større i julegave til mine jæser. Så det er simpelthen min produktion af beklædning fra 2022. Og jeg er lidt stolt af det, fordi der er 2 projekter. Den her kortærmet her, lighten t-shirt, og den nederste tunika her nede. Det er 2 rigtig gamle, ufærdige projekter. Og hvis I hopper lidt tilbage, så vil I kunne høre mere om dem. Men jeg kan skrive nede i beskrivelsesfeltet, hvad de forskellige modeller hedder. Ja. Altså, måske skulle jeg tage og vise dem alle sammen, men jeg har også andre ting på programmet, og jeg har jo talt om dem undervejs i løbet af året, der gik. Så hop gerne med ind og kig på nogle af de gamle afsnit, så kan du se, hvad det er. Og det er jo ikke sådan en kæmpe bunke, så det kan ikke fylde en hel time i hvert fald. Men til gengæld har jeg så også taget min Box of Socks 2022 med. Ja. Hvad siger I? Det ser ud, som om der er 12 par strømper, men det er altså kun, der er altså kun 11. Og grunden til, at det ser ud, som om der er 12, det er jo fordi, der er 2 af de her store nogen, som... ja, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke får munden ned bag ved kassen, så jeg ikke kan høre, hvad jeg siger. Fordi det ville jo være rigtig surt. De 2 store der, det er mine Halloween-strømper, hvor jeg var inspireret af at lave et eller andet hekseagtigt orange Halloween, sådan noget med nogle farver og sådan noget. Så er der nogle stribede sokker, der er stribede sokker, der er stribede sokker, der er stribede sokker, der er stribede og stribede og stribede og stribede. Så ja, det har vist været temaet sidste år for mig, at der skulle strikkes striber. Og mange af dem er endda restesokker. Den der, den der, den der, den der. Og de her oppe var simpelthen lavet af rester. Hvor at det der er et selvstribende garn, det der også. Og den her, den er mere ensfarvet, og det er den der også. Og den der er vist også. Det er vist stribet med 2 striber, jeg selv har. Bare kørt 2 nøgler sammen. Så. Men det nyeste par i rækken, som jeg ikke har vist frem her på podcasten før. De andre er jeg ret sikker på, at jeg har talt om også før. Det er de her. Nu kigger jeg lige efter mine sokkeblokke.
Jeg har jo købt sådan et sæt sokkeblokker ved Marie, som har Broom Road, både podcast og Instagram. Og de er 3D-printet. Og det fortalte jeg også om over ved en strikkepause her mellem jul og nytår, hvor vi optog sammen. Men måske har du ikke lige fået kigget med der. Men det er altså fra Broom Road, og jeg synes jo, at det her, der står Block Min Sok, det er ret fedt. Og så er de lavet i sådan et materiale, der ligesom kan sættes sammen her. Som en puslespilsbrik, så de kan også pakkes væk og ikke fylde så meget. Og så er de jo i noget plastik, så noget 3D-print, det er jo noget plastikmateriale. Og det vil sige, at man kan tage sin våde sok og lægge dem til tørre på sokkeblokkeren, uden at, altså hvis det er træ, så er min erfaring, at træet det bliver simpelthen splintret, og man ender med at skal puste med sandpapir og give det noget nyt lak og sådan noget, for at der ikke får sådan nogle splinter i kanterne, der hænger fast i strømperne, og som faktisk også kan gøre, at nogle gange, at der går hul i strømpen. Så. Nå, men her er mit strømpebidrag fra sokkebanden, hvor vi jo fra den 24. til den 1. januar lavede sådan en sokstriber strømper. Der er et hashtag inde på Instagram, hvor at dem, der har været med, der hoppede på, de kunne vise det frem. Og det, det gik ud på, det var, at den 24. strikker man rib, 25. strikker man et antal striber, og dagen efter igen striber, så hæl, og nogle flere striber, og en tog hen nytårsaften. Og der har jeg taget nogle forskellige restegarner og strivet med dem. Og hvis I synes, jamen, hvordan ser det så ud der i overgangen? Det ser sådan her ud. Og der. Det eneste, jeg ikke er særlig godt tilfreds med, det er hernede, hvor jeg har strikket kilen. Der er der altså noget løst maske noget. Og det tror jeg ikke så meget har at gøre med, at det er flere farver af garn, fordi altså heromme, der ser det godt nok ud. Jeg tror, det er mere fordi, at når jeg tager ind i den ene side, der er jeg løsere i, hvad skal jeg sige, i indtagningen i den anden side. Men det er også i den side, hvor jeg har skiftet garnstriberne. Og så er det her jo også en hæl, som jeg ikke er helt så vant til at lave. Jeg plejer jo altid at lave sådan en med forkortede rækker eller en afterthought heel, hvor jeg sætter min bagefter, fordi at min vrist er ikke så høj. Og der er den her med kilehælen jo god til høj vrist. Og der tænker I så, jamen, hvorfor har du så lavet sådan en til høj vrist? Men det har jeg faktisk ikke, fordi jeg har i stedet for at tage ind på hver anden omgang hernede af, da jeg skulle tage ind, der har jeg taget ned ind på hver omgang, og det betyder jo, at indtagningen kommer selvfølgelig hurtigere, og så bliver der ikke så dybt her over så langt et stykke. Jeg kan se, at lyset skifter en del. Det er faktisk fordi, at her uden for vinduet, så skinner solen, og det er den lige begyndt med, og det skal man jo ikke klage over. Selvom at det måske lige kan genere lyskvaliteten lidt her på filmen. Så jeg rykker den lige lidt rundt, sådan at der ikke kommer så meget direkte lys ind i kameraet. Selvom jeg egentlig tit sidder og siger, at hvad hedder det? Den måde, som folk optager deres video på, og at jeg ikke vil bruge krudt på selv og sidde og redigere for meget. Så vil jeg i hvert fald gerne medgå, at jeg synes, at når jeg kigger på min egen video, så betyder det noget for mig, at både I kan høre, hvad jeg siger, og at der ikke er lys direkte ind i skærmen og sådan noget. Men,
Men samtidig så er det jo altid en afvejning af det her med at sidde og optage og skulle klippe sammen og sådan noget. En afvejning af, hvad det er, man vil bruge sin tid på. Det har jeg talt om mange gange før, tror jeg. Så jeg prøver at, så vidt muligt at optage min podcast i et stykke. Jeg vil super gerne have det til at se pænt ud og alt sådan noget, men jeg kommer ikke til at bruge den tid, jeg vil skulle bruge på at sætte mig ind i teknikken omkring det. Og ja, det er sådan, det bliver, og sådan det er her. Og det, ja, jeg håber, at mit indhold går okay igennem, selvom at billedkvaliteten ikke er tip-top. Og det er ikke noget, I behøver så at skrive så meget om til mig, fordi at jeg vil gerne fokusere på mit strik og på, at der kommer nogle gode vibrationer ud af podcasten, at det er hyggeligt at både se med og lave for mig, men samtidig så tror jeg, at vi alle sammen har sådan et eller andet, jamen er det godt nok det, vi går og laver, og kan det bidrage til noget og sådan noget. Og den refleksion er jo fin at have, og lige nu der kommer jeg ikke til at bruge den energi, der skal til for at sætte mig yderligere ind i, hvordan jeg kan filme og klippe sammen på min telefon, som er det, hvad skal jeg sige, optageapparat, jeg har, som har flest RAM, eller hvad man nu skal kalde det, som det ville kunne lade sig gøre. Så det er sådan, mine YouTube-videoer er lige for tiden i hvert fald. Nå, men tilbage til sokkerne. Det var sådan set det, vi kom fra. Men den her, det er jo der, hvor der er det her. Så selvom jeg nu har siddet og snakket om lyset, så ville jeg godt have haft... Ja, der. Det er måske rigtig godt. Altså, hvad er det? Hvad gør I andre, der er rigtig erfarne i at strikke de her sokker med hvad hedder den der kilehæl på? Og der har jeg bare lavet tre retriller, altså med retriller i siden, og så den her kile herned. Hvad gør I for at få strammet, at der ikke bliver nogen huller der? Det kunne jeg da godt tænke mig lige at få nogle fif omkring. Så, ja. Nå, til side med dem. Det var mit parnummer 11, sok parnummer 11 i 22, hvor der blev lavet 11 i alt, og hvor at, så jeg tillader mig at tælle de store Halloween-strømper for to. Sådan. Så er der i hvert fald 12 i kassen. Nå. Her omkring mig står der vildt mange ting. Jeg har været ved at rydde op, og ja, og jeg er også gået i gang med nyt. Og, men hvis jeg lige sådan skal spole tiden tilbage til december, der har jeg jo været så heldig at nå at kunne være med i sådan en byttelej med 24 nøgler med 10 gram strømpegarn, og så et stort nøgle strømpegarn, den 25. pakke. Hvis I skal se her, mine 10, det var det her, jeg havde puttet alle nøglerne i, der i løbet af december. Mange fine. Jeg vil ikke tage dem ud alle sammen, fordi så vælter de rundt. Men der er altså rigtig mange fine garnnøgler. Og jeg var blevet udpeget til at skulle bytte med Joren, som også har en strikkepodcast. Jorens strikkebog. Og Joren, hun har podcastet i rigtig lang tid. Jeg tror, ja, 3,5 år i hvert fald. Måske snart 4 år. Og jeg synes, I skulle hoppe over og trykke abonner over ved Joren. Det kan godt ske, at det ikke er hver gang, I får kigget med. Og sådan er det egentlig på alle os danske podcast. Men abonner, sådan at I lige viser, at I synes, at det er fedt, at der er nogen, der tager sig tiden og bidrager til det her strikke community, eller strikke, at vi har vores strikkefællesskab. Og bruge kræfter på at sidde og underholde og dele viden og, ja, og lave noget hygge både for sig selv og for andre. Det,
Det synes jeg, der vil være, hvad hedder det, god stil. Og lige trykke abonner, og så kan man jo se med der, hvor man har tid og lyst, når det er. Altså jeg sidder nogle gange og, nå, men så i dag, der er jeg i det humør, så ser jeg det, eller så vil jeg hellere se en krimi, eller høre en lydbog, eller en podcast om noget historie, eller et eller andet. Men altså, man kan jo altid hoppe over til det, man lige er i humør til den dag. Så, nå. Men det her strømpegarn, det tror jeg, der er ikke nogen label på, men jeg synes, det minder om noget jord, ild og vand op fra et jern. Og så er det DK weight. Og det har jeg faktisk ikke ret meget strømpegarn, der er. Og mine strømper, dem strikker jeg altid i almindelig tykkelse, fordi det er det, jeg bruger hver dag. Men jeg tror, og jeg ved godt, at jeg skal bruge det her til noget andet. Altså enten en cardigan, hvor det skal indgå, eller i noget sjal eller sådan noget, for det er i hvert fald super lækkert. Og så synes jeg jo, det er ret fedt at få sådan en 24, at have sådan et glas her stående med 24 nye 10-grams fed, 10-grams nøgler, som jeg skal bruge til nye restestrømper. Eller til noget andet, eller bare til at give noget farve et eller andet sted på et tidspunkt. Ja. Skål i kaffe. Ja. Hvad står der? Strik på livet løs, står der her. En rigtig fin keramikkop, som jeg vandt i en giveaway, hvor at det var en gave fra Potterikke, som I kan finde inde på Instagram. Og den er jeg super glad for. Det er sådan en af dem, jeg griber, når jeg skal have en stor kop kaffe. Og jeg har sørme også vand her på bordet ved hånden. Nå. Jeg sluttede af der i november, der sluttede jeg jo af med at have planer for mit decemberstrik. Ja. Jeg har fundet den her i genbrug. Den sødeste kurv. Kan du se? Med låg og alt muligt. Og så er der sådan et mærke her i bunden. Og jeg har faktisk fundet den i en genbrugsbutik i Ørum, som ikke ligger ret langt væk fra det her Hammershøj Kvarning, som ligger imellem Randers og Viborg, ude på Viborg Landevej derude. Og jamen, prøv lige at se, er den ikke pæn? Og grunden til, at jeg var nødt til at købe den, udover at den kostede 30 kroner for den her perfekte kur, det var, at hjemme hos mine forældre, da jeg var barn, der havde vi en skraldespand, der mindede utrolig meget om den her i flet, i den måde, det var flettet på. Og så det, at der var låg til, og ja, en fantastisk strikkekur. Men nu er jeg jo også en sucker for genbrug, og synes, at det der med at gå ud og finde et godt fund, det er lige noget for mig. Så. Nå, men hernede i, der kan I se noget grønt. Og jeg gik jo i gang med en slaskeværk af rester. Ja, og så nogle, hvad jeg nu havde kunne finde af underlige garner i diverse ting. Og det snakkede jeg om der i hvad hedder det, september skumringsafsnittet. Og jeg kom rigtig godt fra land med den her, der er forhøjet nakke heromme. Jeg er kommet ned og har delt til ærmer. Så der er startet godt op. Måske er halsudskæringen lidt for stor til sådan en tyk trøje, fordi det er en tyk model. Og så har jeg lavet sådan nogle med, hvad skal vi sige, jævne, men tilfældige mellemrum. Jeg har i hvert fald ikke målt, og jeg har ikke talt pinde. Sådan nogle vrangriller for ligesom at få farverne på garnet lidt ekstra frem. Men det er den trøje, jeg har kaldt mit juleslaskværk. Og der kan I jo se, jamen jeg er ikke kommet længere, end da jeg lagde den ned en gang i december hernede i kurven.
Men den skal have noget mere kærlighed, fordi jeg vil rigtig gerne have mig sådan en tyk grøn trøje her i vintermånederne, som er lavet af rester. Altså de er ret fede. Og jeg tror også, jeg vil have noget mere op i halsen på den, sådan at den bliver lidt tættere i halsen. Det kan jeg jo lave. Det kan jeg jo bare samle. Jeg kan jo bare samle maske op og lave en ribhals, hvor det er bukket rundt. Opskriften er fra et jern, en strikanvisning på den, der hedder Slaskværk, som man kan hente ned gratis fra Malene fra Etiarns hjemmeside. Jeg ved, Malene hun har kørt noget samstrik bare på Slaskværk, hvor der er noget lodtrækning på noget garn på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, det er her i slutningen af januar. Og jeg har jo også lavet, at det var noget med ved slutningen af januar, der ville jeg lade trække lod om det her. Og den har jeg altså udskudt til, at det lige bliver den første weekend i marts. Så de opslag, der er på Instagram til den tid med hashtagget juleslaskværk, og det behøver jo ikke at være en juletrøje, det er bare det. Hvis der er nogen af jer, der har haft strikket slaskværk i den her periode og lagt opslag op på Instagram med det, så er der en lodtrækning om en lille sokkepose. En af dem, som jeg selv syer og kalder Dreamknit Bag. Garnet er faktisk fra Malene fra Et Jern. Jeg synes simpelthen, det er så fint. Hop, der var sådan en lille bolcher. Det var også fra Malene. Og Malene, hun har givet det til mig som en gave til en giveaway. Og det synes jeg faktisk er ret passende, at det er på den her samstrik med fra Et Jern. Og der fandt jeg inde i min gemmer noget stof, som jeg synes godt kunne passe til. Og som også peger lidt hen imod, at det snart bliver forår. Få nogle blomster og lidt lys farver. Og så er der lige sådan lidt bunden er i hvad hedder det her jern, det her riflede fløjl her. Den er egentlig lidt høj, så ja, det er en høj smal taske. Hvis man sådan bukker den ned, så kommer den ned til lommerne, og så kan man egentlig bare strikke af den sådan her, hvis det er. Men ellers så er det de fleste af de tasker, jeg syr, er jo, når jeg syr, fordi det er ikke så tit, jeg får taget mig sammen eller har tid til det. Når jeg syr, så er de oftest uden flisselinestivelser og sådan noget. Det er sådan nogle, man kan altså kramme sammen til at få dem ned i sin håndtaske, sådan at de ikke fylder mere end strikketøjet nu gør. Den her, den er, der er, som I kan se her, så er den, så er der stadigvæk rum til, at man kunne sagtens have et nøgle garn mere, så der er til 200, der er i hvert fald plads til 200 gram her i. Og så er det jo, jeg gør det, at hvis jeg går ud og går en tur og strikker samtidig, fordi det synes jeg nogle gange er lidt hyggeligt, hvis jeg at man går et sted, hvor der er fladt underlag, og man ikke rigger om og den slags, så synes jeg, at det er lidt hyggeligt at gå og strikke på en sok, hvor man ikke skal tænke så meget over, hvad det er, man strikker. Man egentlig bare har lyst til at strikke, men man også synes, at man trænger til at få nogle skridt på sin skridttællerkonto. Der er jo noget med 10.000 skridt om dagen eller sådan noget, og det skal jeg altså op mig for at nå op på. Sådan er det jo, hvis man sætter sig ud i sin bil, kører på arbejde, sætter sig ind til sit skrivebord og går ned i parkeringskælderen og kører hjem igen, når det er blevet mørkt. Så skal man lige stramme sig an for at i hvert fald nå 10.000 skridt om dagen. Og hvis man så også gerne vil strikke, så kan det godt blive svært. Men jule, slaskværk, og så lige i starten af marts, så trækker jeg løjet om på de opslag på Instagram om posen og garnet fra Malene. Ja. Og jeg synes, det er hyggeligt, at hvis der er nogle flere af jer, der er med, der er også nogen, der er blevet færdige. Og så det synes jeg jo er fedt hver gang, at man snakker om noget og starter noget, at der er nogen, der er glædeligt lader sig inspirere og springer på her sammen med nogle andre steder også. Ja. Men hvad var det så?
Hvorfor var det, at min slaskværk ikke kom længere der i december? Nu skal jeg se. Jeg skal lige komme rundt her. Det var fordi, at Pia fra Fifty Fabulous, hun var en skurk i november, og så lige pludselig startede en samme strik på den bluse, der hedder Jericho Rose. Og ja, det der med at skulle sætte garner sammen 24. eller der i løbet af december, det var jo altså lige mig. Så der gik jeg også ind og valgte grøn. I ser måske ligesom et tema der, det her. Og så min grønne slaskværk. Det måske er det, fordi jeg længes mod det grønne piblende forår, eller sådan et eller andet. Ellers så er det bare, fordi jeg synes, der mangler nogle grønne ting i mit garderobeskab. Men ja, som I kan se her, så er der strikket ærmer. Og Pia foreslog, at man lavede ærmerne som en strikkeprøve. Og så var det meningen, at man skulle strikke nede fra ribben hernede for neden. Og så kom op og kun skulle lave bærestykket i december, og så kunne man slutte af efter jul der, lige med halsringen. Men altså, hvis man ikke ligesom havde nået det der, og det havde jeg jo ikke, jeg havde kun nået ærmer, så gjorde jeg ligesom Benedikte fra, hvad hedder det, Vrangvile, som har podcasten Vrangvile. Hun havde lavet sådan en midlertidig opslagning her. Under her, og så kørte jeg opad der, og så her, efter jeg er blevet færdig med halsen, der er jeg så i gang med at rulle nedad. Og jeg har ikke kigget i opskriften, hvor meget jeg mangler, men jeg har målt på nogle af mine andre trøjer, og ja, jeg vil tro, jeg mangler en 10 cm mere nedad, så skal jeg lige til at prøve at have vejer i, og sådan jeg kan prøve længden på. Jeg synes, den bliver rigtig, rigtig pæn. Og farverne bliver jeg glad for. Det er forskellige minier, og ja, som jeg også har byttet, som den her julekalender. Eller andre garn. Altså den her, som er i halsen. Det er det her. Et strømpegarn fra et jern. En potluck ting, It's Your Luck. Jeg ved ikke, jeg har flere gange købt It's Your Luck pakkerne op fra Etienne, fordi at jeg synes, det er spændende. Det er sjovt at blive overrasket over, hvad der lander i dem. Hvis ikke det er for, at jeg lige skal købe til et projekt, et decideret projekt, så synes jeg egentlig bare, det er fedt at få en overraskelse med noget garn, som en garntype, som jeg godt ved, jeg kan bruge på et eller andet tidspunkt. Så den her, den er super pæn. Her i glasset fra jorden var der faktisk også nogle grønne. Blandt andet den her. Den har jeg brugt lidt af i min strømpe der. Og der var også en anden grøn, som har fået lidt liv i både i trøjen og i strømpen. Og så er der så den her. Den kunne måske godt have gået med. Men jeg tænkte, den ser ud som den bliver stribet og sådan lidt julestribet. Og det tror jeg bare gerne vil gemme til nogle julesokker på et tidspunkt. Ja. Men der er lidt af garnet fra jorden, som er kommet med her i den her også. Ja. Jeg er spændt på, hvordan det bliver, når det bliver vasket. Jo. Jeg håber, det bliver rigtig, rigtig fint glat. Altså, det er fint. Jeg synes faktisk, det er rimelig okay nu, hvis man lige kigger på indersiden. Så er spændingen okay fin. Altså, det er jo flerfarvestrik, så man skal hele tiden holde øje med mønstret. Og det der med, at der er nogle af farverne, der sådan ligesom blender meget ind i hinanden, og så er der andre steder, hvor det er mere tydeligt, det synes jeg heller ikke gør noget.
Og hvis jeg så lige skal sige, jamen det som jeg jo har puttet i bunden her, det er jo ikke et strømpegarn. Det er sådan et silkblend fra Manos del Uruguay, som er et tykkere garn. Se om jeg har nøgle i den her. Ja. Silkblend Color 9254 hedder den. Og den løber 270 meter på 100 gram. Så det er lidt tyndere, end når jeg lægger strømpegarnet dobbelt. Og det kan man godt mærke her, fordi der er der jo også dobbelt, fordi det er flerfarvet. Men jeg prøvede ikke at strikke kun med én tråd i flerfarvet herop, fordi at jeg alligevel er oppe på en relativt tyk pind. Nu kan jeg ikke huske, hvor tyk den er. Det har jeg glemt. Det har jeg skrevet ind på Ravelry. Men den er sådan 4,5, måske 5 faktisk. Så ja, altså så man kan jo sige, jamen, hvorfor det går der ned af, og det går rundt her, så det er ikke særlig svært det der er tilbage, men ja, hvis man strikker på flere forskellige ting på én gang, så er der jo noget af det der ikke går helt vildt hurtigt. Og men altså det, inden jeg skal slå op til nye trøjer nu her i det nye år, der skal den her krop være færdig på den her. Der er heldigvis ikke så meget tilbage. Så det er det jeg strikker mest på lige nu her. Det er den her. Og så skal der lige se, så her. Den er nede. Den bor nede. Efter den det, her i weekenden, der er den flyttet ind i min fine taske fra Katrine Lyng. Med det her dejlige tryk på. Af nogle bregner, og foret er bare så pænt, de her, ja, den er jeg super glad for. Det er ikke så tit, jeg selv syr tasker med lynlås, fordi jeg synes, at garnet godt kan nogle gange komme til at hænge lidt i, og jeg kan køre i og sådan noget, men den her, prøv lige at se, det er bare det smukkeste. Der er den har jeg købt ved Katrine for, ja, jeg kan ikke huske om det er et år eller to siden, faktisk. Det er nok snart 2 år siden. Nej, det er halvandet år siden, for det var en sommerferie. Det kan jeg huske. Så, ja. Men det er jo sådan, at nu her efter jul, så skal der lige rykkes lidt rundt på projekterne, og man skal lige have styr på, ja, på hvad der er i hvad der ligger gamle UFO'er, og eller sådan har jeg det i hvert fald. Det synes jeg, det er lidt rart at lige at få et overblik, og så kunne den trøje her jo lige komme over i den her fine projektpose, men her det sidste stykke tid, mens at jeg gør den færdig, ja. Det, den passer fint til sådan en tyk sweater. Så. Ja. Jeg glæder mig til at få den færdig. Det kan I nok godt forstå. Men altså, jeg bliver jo ikke strikkearbejdsløs, når jeg bliver færdig med den. Fordi så sad jeg jo også og kiggede på lige før nytår, at hvad hedder hun, Lone fra Lonely Sock Lady, hun satte sådan en udfordring i gang. Og det der med udfordringer, det er jeg jo, der bliver lidt varmt herinde. Det dem kan jeg åbenbart ikke lade være. Fordi Jeanette, hun har også udfordret mig til noget her i 2023. Men for lige at blive ved Lonely Sock Ladies sokkeudfordring med at strikke hvad hedder det, strikke strømper i hendes garner i her i år, et par hver måned. Det her,
Det er noget med A Christmas Box of Chocolate, hedder den. Den har jeg fået i gave af sokkebanden her engang i august-september måned. Det er super sødt af dem. Og så var jeg så heldig i hvad hedder det, adventskalendergaven fra, som jeg byttede med Henriette og Dorte. Henriette fra Strik og Sludder og Dorte fra Lige en omgang mere. Vi lavede adventskalender og sendte sådan på skift til hinanden. Og der var sgu Dorte sendt til mig. Der kom der den her, som hedder Nye hyacinter i gammel sne eller i grå sne. Fordi jeg havde siddet og beklaget mig, eller hvad man skal sige, over, at jeg havde aldrig lige fået taget mig sammen til at købe noget af Lones garn. Så det ville jeg faktisk rigtig gerne prøve. Og hvad var så mere oplagt, end at når jeg nu havde de her to på lager, og Berit fra Sokkebanden, som hedder hashtag Grayscale på Instagram. Hun laver nogle rigtig fine ting. Hun havde et halvt nøgle strømpegarn fra Aloni Sock Lady. Altså det var jo allerede tre par ud af de 12 par, som Lone hun opfordrer til, at man strikker her i 23. Så var jeg jo simpelthen nødt til at... Jeg ved godt, det der med nødt til. Det er jo sådan et vidt begreb. Nødt til at gå ind og skynde mig og investere i strømpegarn. Og det er så sådan, at nu skal jeg se her. De her nøgler på 100 gram. Det her, det er Nicolivias living room eller sådan noget. Den har jeg kigget på længe. De her nøgler på 100 gram, der kan blive to par strømper ud af. Lone, hun sender jo en mini med på 20 gram. Altså det køber man, når man køber, uanset om man køber 50 gram eller 100 gram. Så der er jo til, hvad skal vi sige, et par. Og så er man jo fri. Så har jeg jo fri leg med at finde noget andet at sætte til. I den her tilfælde, der kunne det være sådan en pink, der kunne komme til på hæl og rib, men det kunne også være det her gyldne noget, der kunne høre sammen med. Og det er jo noget af det leg, jeg synes, der er rigtig hyggeligt ved strømmerne. Det er at sætte nogle andre, jeg tror den her, det er noget med marshmallows, og sætte nogle andre farver til. Ja. Så jeg skyndte mig at købe det der. Det var for nogle julegavepenge. Og så var jeg klar på at hoppe med på den her 2023 udfordring. Altså der inde på det hashtag, det er jo noget med Lonely Sock Lady udfordringen 2023, og så under januar, fordi man skal jo strikke et par strømper. Altså Lone forklarer det meget bedre inde på hendes Instagram, men man skal jo strikke et par strømper hver måned. Man skal slå op inde i måneden, og man skal også gøre det færdigt i samme måned, og man skal lave et opslag, der viser der, hvor man slår op, og et, hvor man er færdig. Og der er jeg. Ja, det knirker. Og jeg kan også se, at det begynder at blive lidt mørkt. Måske er det bedre. Der er jeg færdig med den ene sok. Jeg kan se derinde på hashtagget, der er mange, der var nogen, der var færdige allerede nærmest dagen efter nytårsaften eller sådan noget. Det er sådan, jeg nyder mit garn mere. Skal vi ikke bare sige det sådan? Jeg er ikke så hurtig. Den her. Ja. Det er simpelthen nye hyacinter i grå sne. Og der har jeg i stedet for, der var en lilla med fra starten af, men jeg har valgt sådan en lavendelblå agtig farve her i et andet garn til. Fordi det synes jeg, det kunne være, det vil jeg gerne lige have brugt noget af sammen med. Og jeg synes, den er blevet rigtig fin. Som sagt har jeg jo ikke strikket i det her stribede garn før fra Lone. Så jeg skal lige finde ud af, hvor mange omgange bliver der med hver farve og sådan noget. Og så er det jo så, man kan begynde at lege med nogle forskellige mønstre. Jeg har tænkt lidt på at genbruge noget hulmønster over fra
min nye hyldebær suppe sokker, som jeg selv har lavet opskrift på, men som jeg aldrig har fået udgivet. Og det tror jeg, det kunne være lidt sjovt at lave de her hulmønster på hver anden stribe eller sådan et eller andet. Det bliver i hvert fald noget af det, jeg skal lege med i løbet af i år. Og så er der jo, jeg kan jo se inde under hashtagget, at der er mange, der har fulgt Lones opfordring til at skrive og lave i hvad hedder det, i nogle andre, altså andre mønstre, som ligesom gør, at det ikke bare bliver en vanillasok, men at der, man kan komme til at se det på en lidt anden måde. Så. Men altså min er slået op med det jeg med 8-tals opslag ned fra tårne af og op. Og så strikker jeg herop. Jeg har målt at hvad hedder det? Der på et tidspunkt der var under 25 eller der var mere end 25 gram tilbage, så holdt jeg øje med, jamen, hvornår kommer den der farve igen, fordi jeg vil gerne have at den næste sok også starter med den lyserøde der. Og så har jeg simpelthen stoppet op, hvor den grå sluttede, og sådan jeg kunne starte her. Og så bliver der jo der bliver sikkert en rest tilbage, måske på, det ved jeg ikke, 8-10 gram eller sådan et eller andet. Og dem skal jeg så bruge i nogle andre strømper på et andet tidspunkt. Så ja. Farven jeg har som basis eller indramning af striberne, det er den her Lange Yarns Magic Tweed. Hvor der er nogle, det kan godt ske, det er lidt svært at se, men der er sådan nogle lidt rødlige nister i tweeden. Og det er sådan en, jeg tror det hedder singlespun, så den kan godt finde på at trække lidt. Men altså det opdager man ikke, når man bare bruger den til hæl og tog og sådan noget. Ja. Så der er gået en uge siden jeg gik i gang, og der har jeg nået den ene strømpe. Og så tænker jeg, så bliver jeg færdig med den anden strømpe i løbet af en uges tid, og så er jeg også allerede, så er jeg jo godt på vej i forhold til, at det skal være færdigt på en måned. Så der bliver nok strikketid til andre strømper også indimellem. Og så kan man så sige, jamen Ellen, hvorfor køb stribet garn, når du allerede striber i forvejen af dine rester, og det går rigtig fint, og du har garn på lager og sådan noget. Ja, jeg synes simpelthen, det var så fedt et initiativ, og Lone hun gør et stort arbejde med sit håndfarvede stribegarn. Altså jeg tror, hun er den eneste, der konsekvent laver stribet håndfarvet garn i Danmark. Og det synes jeg egentlig er, altså vi har utrolig mange fantastiske, dygtige håndfarver. Og jeg blev helt vildt stolt af vores strikke kunden i Danmark, når man hører forskellige udenlandske podcaster, og Steven West, han bruger Sysleriet, og han bruger Holtsgarn, og jamen der er rundt omkring, der er altså det Petit Knit, og Knitting for Olive, og jamen jeg synes det er fedt at være en del af at vi her i Danmark, også vi er et lille land, men vi kan noget på landkortet. Vi er noget på landkortet, når det handler om strik, synes jeg. Det synes jeg faktisk er ret fedt. Og det er for mig også, at man lige tager og støtter lidt op om nogle initiativer. Og nogle, ja, altså 12 par stribede strømper, hvor jeg kan lege med hæl og tog og sådan noget. Charlie, han vil gerne ud. Det er jeg nødt til lige at rejse mig. Han står og hopper op, så han kan. Nu skal vi se. Han plejer aldrig at hoppe op ad døren sådan, men det. Men det var åbenbart vigtigt for ham at komme ud lige nu. Der må jo være noget spændende derude. Så det kan være det for vores fornemmelser. Men jeg er i hvert fald i fuld gang med de her hyacinter i grå sne. Så ikke fordi der er sne herude. Der er bare gråt. Så ja. Nå. Men andre planer for i år.
Jeanette, hun, inden vi podcastede sammen mellem jul og nytår, der havde hun jo spurgt mig, om ikke jeg var med på en udfordring med en Make 9 i 23. Og som jeg lige har fortalt, så udfordringer, det er jo svært for mig at lade dem være. Så vi fandt på et hashtag, verdens længste hashtag, som der er nogen, der siger. Lager Make 9 2023 med en strikkepause. Og når man har alle 9 felter i sin Make 9, som man laver af garn fra lager, så man kan stadigvæk komme på, og det er der vildt mange, der har gjort. Jeg tænker, vi var rimelig blæst bagover, over at I er så mange, der har haft lyst til at springe på der. Altså, men det er jo nok ligesom, at jeg synes, at jamen, selvfølgelig skal der være med på en Make 9, og det er fra lager, så jeg er bare klar. Og i og med, at vi jo blev enige om, at altså, jeg havde lyst til, at noget af mit lager, det består af UFO'er, altså ufærdige projekter, som ikke er strikket færdige, så var der også UFO'er på min Make 9. Så vi har været sådan rimelig løs i kødet om reglerne, bortset fra, at det skulle være for lager. Og der er også nogen, der har spurgt, om de måtte lave hæklede projekter, og det må man gerne, bare noget af garnet er for lager. Eller hvis man putter lagergarn i nogle af Lones sokker i hæl og tå og rib, så tæller de også. Vi har ikke lyst til at være strikkepoliti hos en strikkepause. Men altså, min Make 9, det fortalte jeg også om over på en strikkepause, men altså, der skulle jeg jo lave de her 12 styk som strømper fra Lone Sock Lady. Så skal jeg være med i Henriette og Dortes, Henriette fra Stakkes Luder og Dorte fra Lignom Gamera, deres Vær Topberedt, som de kommer til at lave en toer af. Den lavede de i sidste forår, og jeg vil gerne lave kortærm bluser. Og så skal jeg lave et vestinitial, og det skal ikke være et nytinitial, fordi jeg har et par stykker, der ligger på lager, som ikke er færdige. Så de skal gøres færdige, og så har jeg lavet strikkeprøve til en sweater, der hedder Mameko sweater, jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med. Den skal slås op fra bunden af. Så skal jeg lave en UFO færdig, og jeg skal lave en cardigan. Så skal jeg lave noget med et flerfarvet bærestykke. Og skal jeg lave et ensfarvet sjal, for det synes jeg. Men allerførst, så skal jeg, at det jeg skal slå op til fra bunden af, det bliver en stribet bluse. Og det er sokkeband hele november måned. Når vi sidder sammen onsdag, så sidder vi jo og sender billeder til hinanden af noget, vi godt kunne lide at strikke og sådan noget. Der sad vi og talte om, at vi skulle strikke striber her i januar. Så derfor er det også lidt vigtigt for mig, at jeg snart bliver færdig med den der Jericho Rose, så jeg kan få lov til at slå op til noget nyt. Der er vi blevet enige om. Jeg har en hel stabel bøger, ja. Jeg tror, det bliver et langt afsnit, det her. Det håber jeg, det er okay. Det er jo, når det er i slutningen af november, jeg snakkede sidst, ja, så er der jo altså... I ved godt, jeg kan godt snakke lang tid om strik. Og hvis I skal ud og tisse, eller skal lave noget andet, så må I bare trykke stop og se, vende tilbage, hvis I har lyst. Men jeg synes, det er dejligt, at I kommer og I kommenterer. Nå, men stribet, den her... Mig og ministrik, Alene Holme Samsø. Der er der en fin bluse, der hedder Striber My Size. Ja, er den ikke klar? Den er super pæn. Og strikkefasttiden i opskriften her er, skal vi se her, 22 masker på 10 cm. Og det er noget med alpaka og mohair og til 2 tråde. Det er Josefine, der larmer herhenne. I dag sad jeg indenfor og bedt dem om at være lidt stille. Så. Nå. Strikfasttiden er 16 masker på 10 cm. Og det den største model, brystmål, går op til 116 cm. Og det synes jeg måske ikke er... helt vildt stort og inkluderende i størrelse. Men hvis man har en anden strikkefasthed, hvor man for eksempel, hvis man strikker med noget andet garn og får en strikkefasthed, der er med færre masker på 10 cm,
så kan man jo få trøjen til at blive være større, og så stadigvæk strikke efter opskriften. Ja. Og det er jo en almindelig ravland, men med en fin krave og et smukt stribeforløb. Så den skal jeg have slået op til. Ja, hver gang jeg skal række ud, så knager det bare helt vildt. Og allerførst havde jeg faktisk tænkt, at jeg skulle strikke den i noget sådan noget tweed garn, som løber omkring, nu skal vi se her, hvad det løber. Det er et tweed garn op fra Etjan, som løber, altså som man løber omkring 400 meter på 100 gram. Ja, lige præcis 400 meter på 100 gram. Men hvor jeg bare har de her to nøgler, så det skulle være lige tykke striber, sådan at jeg ligesom fik en kort ærme stribe bluse ud af det. Og det vil jeg også gerne lave. Men det kan godt ske, at det ikke er de her, jeg laver det af her i januar. Men jeg har lavet strikkeprøve, og den opnår den strikkefasthed, som der er i opskriften der fra Lene Holm Samsø. Så det kunne godt lade sig gøre. Men det bliver jo en tynd en, så det kunne måske også være den, jeg skal lave, når jeg skal lave topprivat. Det har jeg ikke helt bestemt mig nu. Og så er det jo meget godt, at jeg ikke er færdig med Jericho Rose, men at jeg kan bruge tiden på ligesom sidde og tænke lidt. Fordi jeg har også tænkt på den her. Det her cone tweed. Og der er ikke noget mærke i, men det er et tweed garn, en blob, hvor der er nogle er det godt der? Ja, der er lidt. Man kan se de der nister. Og den er lidt tykkere. Og så den her sammen med. Og så verdens mindste strikkeprøve. Ja. Og der bliver min strikkefasthed 18 eller sådan noget på 10 cm. Så den kunne jeg godt finde på at gå med, i stedet for her i, når jeg skal strikke striber sammen med en strikkepause, eller med sokkebanden. Ja, jeg tror faktisk, det kunne blive fint. Og så som langærme, og så kører de andre striber som en kortærme. Ja, den bruger hernede med de her ender. Og som sagt, så bruger jeg lige lidt af min strikketid nu her, mens jeg bliver færdig med Jericho Rose, til at bestemme, om jeg skal gøre det ene eller det andet. Ja, så. Så det er lige mine umiddelbare strikkeplaner. Og der er jo rigeligt, det kan I godt høre. Så. Men jeg vil altså også lige sige, at i år, der købte jeg, eller sidste år købte jeg, hvad hedder den, Levinis julekalender fra hendes butik, altså adventskalender. Den var super lækker. Jeg havde valgt lyserød, og der kommer I altså til at se nogle lyserøde ting her til enten halsterklæde, vand og hue, cardigan eller ja, noget her i løbet af på et tidspunkt, når jeg kommer til det. Men det var en super lækker pakke. Det kan jeg godt anbefale at købe hendes julekalender. Man får meget garn for pengene ved hende. Men sammen med julekalenderen, adventskalenderen, der købte jeg den her bog som en julegave til mig fra mine forældre. Kalevala, knitted Kalevala. Det er en Lane-udgivelse, altså Lane, dem som laver de her magasiner, Lane-magasiner med strikopskrifter, men finsk, som jo er finske. Og det her Kalevala, det er udtrykket for nogle finske sagaer, folkeeventyr eller sådan noget lignende, hvor man har, altså designeren her har taget udgangspunkt i de figurer og de historier, der er i de her sagaer, og så designet en række af super flotte ting. Den her, den er meget enkel i mønster. Jeg har ikke sat mærke i. Prøv at se her.
sammen med, at man så får opskriften, så får man også historien om det her, om den her saga af folkeeventyr. I den første kanto af Kalevalaen, Kalevalaen, Ilmatar, gudinden, luftens gudinde, opløses ind i havet og er impregnated. Altså det betyder nok ikke impregneret med vinden og vandet. Så er der en and, som bygger en rede på hendes knæ og lægger æg, som senere falder og går i stykker. Æggeskallerne tager formen af månen, solen og himlen og jorden og skyerne. Vandmoderen former senere jorden og former eller skaber fjorde ud i havet og giver fødsel, altså føder halvguden. Og så er det er et eller andet finsk navn, Väinämöinen. Ja. Der tænker jeg, de fugle og det der, det er simpelthen det, den her handler om. Og sådan fortsætter det i bogen her. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at strikke ret mange af dem. Fordi det er flerfarvestrik, og det er jeg ikke så hurtigt til. Men jeg synes, de er rigtig smukke. Og hvis man godt kan lide, at der er en historie til designet, eller ja, hvor inspirationen kommer fra, så er det her i hvert fald en anbefalesværdig bog. Det kan jeg godt sige. Man kan jo altid låne den på biblioteket og se den der omkring. Så, ja. Men apropos... Apropos det her flerfarvestrik, så har jeg længe, ja, faktisk siden i sommer, da jeg strikkede Paul Klee-sweateren, som også var i flere farver, og også nu her med Jericho Rose, der har jeg gået og let efter, jeg havde købt mig sådan en strikkering, man kunne sætte på fingeren. Jeg har faktisk købt to, og jeg kunne ikke finde nogen af dem, fordi alt mit strikkegear har ligget ud i strikkeposer med projekter, og så har det været pakket lidt væk. Men når det er ting at pakke væk, så glemmer jeg, at jeg har det. Det er ligesom om, at jeg husker bedst det, jeg kan se. Og det ved jeg ikke, om det har været sådan altid, eller om det er noget, der er kommet af noget stress og lidt arbejdspres, og sådan at have for travlt generelt. Men sådan er det i hvert fald for mig lige for tiden. Så nu har jeg fået ryddet op. Og i går, der fik jeg sorteret i alt mit strikketilbehør. Og det var ret meget. For eksempel håndcreme. Det er jo rart at have sådan en håndcreme nærmest i hver strikketaske. Nu står der, jeg tror, 19 små håndcremer af diverse art inde på en kommode herinde. Ej, det gør det så ikke mere, fordi at jeg har nemlig... lavet mig to. Hvad skal vi se her? To poser med strikketilbehør. Den her er til mine sokker, til mine sokkeposer. Og den her, som er lige ved at briste, er til de andre tasker. Og det kan godt ske, at den bliver for lille, og at jeg skal finde mig lige en anden løsning. Men lige nu, den kan lige lukkes, hvis jeg pakker den rigtig sådan. Så er det i hvert fald den, der er nede sammen med min Jericho Rose. Men ved den her oprykning, der fandt jeg den her lille pose Femø Design. Og det er den her ring. Som er lavet sådan, at man kan have en tråd her og en tråd her, når man strikker flerfarvestrik. Og den er lidt mindre end fingeren, så den sidder godt fast. Og det er den, jeg har gået lidt efter, og jeg har tænkt på, hvor pokker har jeg gjort af den, men jeg kunne ikke lige overskue og lede det hele igennem, så den var lidt væk for mig. Og så har jeg den her, en anden type,
som jeg har brugt på andre tidspunkter, men jeg synes bare det der med de her, at det er lidt irriterende med de her huller, at tråden skal igennem. Så der er jeg lidt spændt på at få brugt og få prøvet den her fra Femø Design. Jeg har skrevet til dem på, jeg tror på Facebook. Ja. Femødesign@gmail.com og bestilt den. Og jeg kan se, altså lige nu florerer der jo på nettet nogen, hvor der er sådan fine farvede kugler på, og de er også super flotte. Men jeg tror faktisk, at den her ikke var helt så kostbar, selvom at den er lavet i sølv. Ja. Så det var et dejligt gensyn at finde frem til den. Og nu ryger den altså her ned i min strikkepung. Så og så i den forbindelse, der vil jeg faktisk godt lige vise, hvad jeg egentlig har sådan her i min lille Notions pouch, som det hedder på engelsk. Altså når jeg strikker strømmer, hvad er det så, jeg skal bruge? Ja, jeg skal bruge maskemarkør. Det er i sådan en, den her, med Andersine. Det er sådan en eller anden gammel slikbøtte. Jeg ved ikke, hvor vi har den fra. Det er nok pigerne, der har sorteret den væk. Så skal jeg bruge, som sagt, håndcreme. Occitane. Jeg har en hel del sådan nogle små nogle, som jeg fik i julegave engang. Og dem synes jeg er super lækre. De er gode at have i de her små. Så er der en sådan et Swiss card her. Hvor der er et... Der er en lineal på siden, og der er en saks i. Altså, grunden til, at jeg har den med, det er egentlig på grund af saksen. Men altså, linealen er også god, hvis man ikke har noget andet at måle med lige ved hånden. Så er der også en pincet, og nej, der er faktisk også en neglefil her i den her model. Og dem linealen der kan man bedre se det her. Jeg tror, det er tommer, der er der, og så på forsiden er der centimeter heroppe. Ja. Så har jeg målbånd. Lige i den her model her, der er der bare kommet elastik på for at holde den. Og jeg har egentlig valgt den her, som er strakt ud, fordi at til strømper, der måler jeg jo tit fra tåen, altså op til, hvor jeg skal sætte min hæl ind. Og der er det rart at have en lineal eller et målebånd, som ligesom kan ligge fladt. Og neglefilen er ret vigtig. Her lige før weekenden havde jeg faktisk sagt til Josefine, at om ikke hun lige kunne smutte i normal og købe sådan en æske med papneglefile, fordi jeg manglede nogen, efter jeg har fået ryddet op. Så er der altså en håndfuld, fordi jeg har jo haft dem, har jo neglefile, men de har bare ligget rundt i mine projekttasker, og så har jeg ikke lige kunne overskue og gå tingene igennem. Men nu er det, jeg håber, at med de her små Notions pouches, der ligesom er pakket, en til sokker og en til taske, eller til sweater, eller noget andet større projekt, at det så kan flytte med fra projekt til projekt. Ja. Der er lige et par enkelte ting mere, jeg synes, der er vigtigt at have i de her. Det er sådan en lille hæklenål, som er god til at samle masker op med. Den her er i sådan et etui, som ligner en opsprætter, men det behøves det jo ikke at være. Og jeg tror, at den har været i min svigermors syting, hvor jeg var så heldig at rydde op, da hun ikke var her mere. Og så skal man også have nogle nåle. Og der kan jeg godt lide sådan nogle små nålebøger. Dem her, som jeg indimellem, hvis jeg har lyst, syr af sådan lidt patchwork-agtig. Og så sætter noget, det her det er noget filtet, en filtet trøje, der ikke skulle bruges mere. Så kan jeg have min nåle og lidt papir, og herover er der en blyant og et par wire. Og så bare elastik omkring, og så er den låst. Ja. Det er sådan noget, der er hyggeligt at sidde og sy af små rester af stof, hvor man sidder og tænker, at det motiv her er super fint. Der står blandt andet bright candle og noget med ringing, det er faktisk noget jule noget, cones. Ja, så kan man jo sidde og fundere over, hvad handler det om. Det synes jeg er lidt hyggeligt, sammen med strikketøjet. Jeg vil lige vise,
Det er ikke i alle mine poser, jeg har de her nålebøger. Der bruger jeg også, jeg har sådan et fint nåle-etui fra, hvad hedder hun? Dit, rigtigt, eller sådan et eller andet, som laver lækre træting. Den er rigtig pæn, den her. Det kan jeg godt anbefales, hvis man godt kan lide sådan nogle gode ting, og lige at investere lidt i lidt håndværk der. Ja. Nå. Nok om det. Det var lige en ekstra lille arbejderbeje omkring min oprydning i alle mine poser. Og når man rydder op, så bliver man jo også lige mindet om, hvor mange projekter jeg har startet op. Der var et Steam West-sjæl, som jeg travlede op. Der var et andet sjæl, som jeg glemte på banegården i München, som heller ikke blev til noget. Der var en sommer-t-shirt, som blev for hvid i strikkefesten. Den ligger herhenne og skal travles op. Så var der nogle strømper. Der var indtil flere par strømper, som aldrig blev færdige. I hvert fald ikke i 2022. Der er nogle af dem, der skal have lidt mere kærlighed nu her. Ja. Og sådan efterhånden, som man så ligesom kommer poserne igennem, så kan man jo så tage stilling til, om det er nogen, der skal leve eller leve videre, eller hvordan det må lades. Så ja. Jeg håber, at du har lyst til at fortsætte med at se med her på min kanal, The Dream Knitter. Og at det ligger lidt mere mundret, hvis der er nogen, der skal skrive eller tagge mig eller snakke om kanalen herovre med mig i fremtiden. Altså min YouTube, eller ikke min YouTube, min Instagram-profil hedder The Dream Knitter. Og så har jeg den her, hvor jeg viser strikkeposer frem, når jeg en gang imellem tager mig sammen til at sy. Og der vil jeg så sige, at jeg har været super, super glad for, at dem jeg nåede at få færdig før jul, at I var nogen, der syntes det var fedt. Og fik lyst til at købe dem. Og nu fik jeg så lige lavet den her til giveawayen med juleslaskværk, som er lidt mere, som ikke er så julet, fordi nu er det jo ikke jul mere. Og ja, den håber jeg også, at der er nogen af jer, der har lyst til at lige hoppe med på den her samstrik og tagge på samstrikken derinde på Instagram. Og så ses vi jo altså på et senere tidspunkt. I ønsker alle sammen et rigtig godt 2023. Og skriv endelig, spørg, ja, abonner, hvis I får, det må I meget gerne, det sætter jeg også stor pris på. Eller bare sæt en thumbs up. Det, ja. Tak for nu, og fortsat god januar. Kan I have det godt. Hej, og god strikkelyst.